Okay, så I siger, at I styrer, om jeg skal... I er i min lejlighed, altså I er i min lejlighed lige nu. Ja. Så I styrer, om at jeg skal indlægges. Af hvilken baggrund? Fordi Vi er bekymrede for dig, Christian. Fordi du er syg. Ja. Jeg står her stille og rolig i min lejlighed. Men det er ikke det, du står stille og roligt, men det du siger, det er ikke rigtigt. Det er nogle tanker, der ikke er gode. Det er syge tanker. Hvad for nogle syge tanker? Ja, at Stort set alt det, du siger. alt det du siger. Okay. Hvorfor vil I ikke snakke med en læge? Altså, I er i min lejlighed lige nu. Jeg har lige snakket. Jeg har faktisk sagt til jer, at Christian. jeg synes faktisk, I skal gå fra min lejlighed. Christian, jeg har Men lige I er snakket. ikke gået endnu. Jo, Altså, vi I har er inde i min lejlighed lige nu. Altså, og I vil Og vi ikke skal gå. nok gå, enten så går vi sammen med dig, og du følger med hen og får noget hjælp, eller så er det politiet, der kommer hen. Mm. Og det styrer I, når I er inde i min lejlighed. Altså, jeg har sagt til jer, at jeg faktisk gerne vil have, at I bare skal gå. Jamen ved du hvad, politiet de har været heroppe, så der skal så lidt til, før de kommer igen og tager dig med. Så lidt. Okay. Det kan du helt undgå, hvis du bare følger med os. Så nu går vi derom, vi vil gerne have dig hjælp. Ja. Det synes jeg der var den rareste måde. Jeg tror, jeg er helt sikker på, at du har bedst med at også... Så hvis jeg bare slapper af, så er der ikke noget, eller? Nej, bare, hvis du følger med, enten op til vagtlæge... Nej, men jeg bliver bare i min lejlighed. Jamen Christian, det er ikke en Det er mulighed. ikke muligt længere. Hvorfor det? Fordi jeg de er ting, du naboer. viser os, du har troet et andet menneske. Og du ringer til Kasper, og du skriver også Jeg ned og har, kalder os jeg har alt ikke troet ham. Jeg har kaldt ham for en freak. Det er Men, en men det er også nok. Det er en Du skal direkte ikke ringe til trussel. nogen og sige og beskylde dem for, at de overvåger dig. Og så har jeg skrevet på papir, at jeg har ikke lyst til at være med i jeres religiøse klub. På papir. Altså, Christian, det er det, jeg har gjort, og så har jeg banket på og filmet ham. Det er en trussel. Det er igen en trussel. Det er nok til, at du kan ryge ud af din lejlighed. Det er ikke en trussel. Det garanterer for det. Hvad er det, der er en trussel? Det, du viste ham, hans blik. Du skal overhovedet ikke banke på nogen Nej, større. fordi du kan se, jeg banker bare på, og så siger jeg hej. Jamen, du har ikke Jeg siger bare hej til manden. Christian, Jeg tror ham Du ikke. har ikke noget at gøre derinde. Hvorfor tror du, han Hvorfor- smækker, hvorfor- hvorfor tror han hvorfor smækker skal du dør banke i? på? Hvorfor tror du, han smækker dør i med det samme? Det er da fordi, han er så skide nervøs for dig. Fordi jeg Han er da bange for, at du kommer ind. kalder ham for en freak. Altså. Ja. Jamen, det har du da ingen rettighed til. Du har da ingen ret til at kalde ham noget som helst. Overhovedet ikke. Du kender ikke manden. Jamen, vi kan bare tage hjem, og så vente over, at politiet de kommer. For næste gang han ringer til politiet, så står Så de bliver du heroppe i hentet. løbet af 2 minutter. Okay. Og så er der ingenting. Altså, så behøver vi slet ikke at blande os i det, fordi Så kan vi bare være ligeglade. han har da ret til at have et normalt liv derinde. Han skal da ikke gå der og være skide nervøs for en nabo, der banker på hans dør. En nabo, der er dobbelt Altså, tror jeg ikke også lige så godt, at han kunne ringe til politiet over, at I er 3 mennesker her, der skælder mig fuldstændig sindssygt ud. Nej, fordi vi, Hvorfor ikke det? Fordi vi er din familie, og det har Ja, vi I er min familie. Ja, I er min familie, men I beskytter min nabo. ja, det gør vi. Men han kan faktisk godt ringe til politiet og Ja, sige, og at jeg I vil er I er tre Christian- mennesker, der går fuldstændig amok på mig. Christian, jeg vil ønske, han gør det. Okay. Fordi Jamen, det så er der, vi jo- det er... Altså, jeg har jo sagt, at de skal gå. Så. Så er vi sådan set fri for at gøre, hvis det er, fordi så sker der bare noget helt automatisk, fordi så kommer de herop, og så sagde Christian, nu skal vi have dig med, fordi... Ja. Og det er- Jeg må gerne gå. Så. Ja. Jamen det vi gør så, Christian, når vi går herfra, så ringer vi til politiet. Af hvilken baggrund? Fordi du skal ikke være her længere. Du skal Af hvilken baggrund efter Alt hele, det, du siger. efter hele den her samtale? Alt det, du siger. Af den her... Alt det, du skriver. Alt det, Hvad er du det, siger. jeg har gjort? Alt det, du skriver. Alt det, du siger. Prøv at høre. Da I kom ind i lejligheden, Der sagde Der- du, at du melder os til PT, Christian. jeg ringer til PT, og så spurgte jeg, kan I undersøge Birgit Højgaard og Karl Henning Bæk Thomsens historik? Og så sagde han, det kan du maile til os. Mm. Og så lagde han på. Mm. Ja. Er vi enige om det? Hvorfor tror du, Er vi han lagde på? enige om det? Hvorfor tror du, han lader på? Ja, det er fint. Okay. Ja. Men så, okay, prøv at høre. Ja. Christian, han gad høre på alt det der, fordi der er så mange, der ringer om sådan noget. Ja, men hvad skete der så efter? Det var vagtlæge. Ja. Så ringer, snakker med vagtlæge, der er ikke noget. Nej. CPR-nummer. Og... Vagtlægen kan ikke gøre noget, fordi du siger til en vagtlæge, jeg har det fint. Ja, Hvad skal ja. en vagtlæge så gøre? Prøv at høre, det er de sidste mange dage. Ja. Den er helt gal.
Christian? Sidste mange dage. Ja, det er de sidste flere uger. At du har haft det skidt i dine Ja. tanker. Vi håber på foreningen med, så tænker vi vil da gøre alt det, vi overhovedet kan for at undgå at få det tvangsindlagt. Ja. Selvfølgelig vil vi det. Ja. Men, Jamen, så altså, prøv at høre her. Altså, det er sådan lidt... Jeg snakkede med vagtlæge. Der var ikke noget. Prøv at ringe til en vagtlæge, så Okay. fortæl lidt mere, Christian. Jamen, jeg har lige snakket, og der var ikke noget. Nej, Hun nej, sagde, fordi hun du sagde sagde, ingenting. Du Du siger siger, ikke du noget. fortalte Nej. ingenting. Det Du gør siger jeg. ikke, du føler det overhovedet. Du siger ikke, Nej. du føler, du har en chip i hovedet. Du siger ikke alle de ting, som du fortæller Du os. siger ikke, at dine forældre de skal meldes til PET. Det er ikke Når noget, jeg du siger. sagde til hende, at jeg tror, jeg har Aspergers. Ja, Okay. men du er ikke læge. Okay. Så kan vi tage ud, så kan du komme ud i psykiatrien, så kan de undersøge dig for, om du har Så kan Aspergers. de lynhurtigt ud. Men jeg har en tid den 4. december. Ja, Det er ikke nok Det er nu. længere. Nej. Det er det er nu. lige nu, du skal hjem. Nej, det, ja. Det er ikke til diskussion længere nu. Altså, sorry, Ja. guys, men Nej, det er ja. også, der jeg tænker. Det, jeg synes bare, I skal smutte, og så fortsætter jeg bare med at sidde på sofaen og ryge smøger. Jamen det gør du ikke, for så kommer du ind med politiet. Ja. Vi kan godt sige det igen. For at sidde på sofaen og ryge smøger. Ja, Enten kommer du med os nu, eller så kommer politiet hen. Okay, I kan godt huske, at jeg filmer jo. Ja, det er så det fint. fint. Det gør du bare. Ja, ja. Du filmer lige alt det, du vil. Okay. Så for at passe mig selv i min lejlighed, så... Det er ikke det, du gør, Christian. Nej. Du tror andre. Du tror andre, du banker på andres døre, du råber af folk, du ringer til dine gamle venner. Må jeg spørge om, hvorfor de bliver så sure over, at jeg kontakter PET? Jeg er ikke sur på det må du selv om. Altså, det er der, det eskalerede. Nej, Jo, det var lidt der, det eskalerede. nej, det eskalerede deroppe, der Det du banker på der med andres den døre. der, det der med, at du filmer så fint, der med, så man kan se så tydeligt i hans øjne, hvor bange han bliver for dig, Christian. Hvis det kommer til retten og sådan noget der, så skulle du bare tage ham med ind. Prøv lige at se der. Dom han. Jeg Så bliver du det- dømt til at Ja. skal lukkes ind, og så Ja. bliver du tvangsmedicineret. Det Vil gør du du. heller det? Okay. Er det Altså, sjovere? det er ikke for sjov skyld, det her. Altså, sådan er i Danmark. Man må ikke true naboer. Selvom du synes, du har ikke gjort noget. Du har gjort er det så jo meget. noget. Du har gjort så meget. Det kan jeg sige dig. Hvis du spørger ham der, hvis vi går ind og spørger ham, der banker på min dør der, hvad synes du om ham? Hvad tror du, han vil sige, Christian? Tror han siger, at du er en sød og rar dreng? Tror han siger det, Christian? Men jeg tror ikke, jeg gider at snakke med ham. Nej. Hvad vil du helst, Christian? Ind på tvang, eller ind frivilligt? Jeg bliver i min lejlighed. Jamen, så kommer du ind på tvang. Så ringer vi til politiet. For at være i min lejlighed. Jamen prøv, så, jamen Christian, du må selv se, hvad der sker, når de kommer. Så de tager dig med. Ja, det gør det. Vi kommer til at sige til politiet, at du har generet andre mennesker. Mm. Det er det, der kommer til at ske. Det er det, vi siger. Må jeg sige noget helt stille? Kom, bare sig noget. Nej, der er det ikke. Hvad synes du, der er god til at formulere? Du kan sagtens formulere over for en Jamen, det vejleder. kan jeg, men så Ja. tænker jeg, altså, så begynder I med, at jeg er sindssyg og sådan noget. Nej, det gør vi overhovedet ikke. Du kan ringe til vagtlæge og sige, ved du hvad, jeg vil gerne have en snak med en vagtlæge, fordi vi forældre... Ved du, hvad jeg synes, I burde gøre? I burde at kontakte en læge og spørge til jeres mentale helbred. Ja. Det vil nok være den bedste vej at gå. Mm. Ja. Mm. I lige måde. Ja. I lige måde. Altså jeg kan godt sige dig, Christian, vi græder indvendigt alle sammen. Ja. På din vej og på vores vej. Det kan gå så fredeligt og stille og roligt. Hvis du vil lade være med at være så skidestedig. Jeg har faktisk det gå. Altså. Ja, Det men hvad er det så, der sker, når vi går? Jamen, så kan I kontakte en læge og Nej, spørge nej, en det som- var ikke- Vi har kontaktet en læge. Nå, okay, fair. Vi kan ikke kontakte, vi kan kun kontakte politiet nu. Vi har ikke andre Det er muligheder. den eneste mulighed, vi har. Det er dig, der har et valg. Det er ikke os, der har et valg længere.
Du kan ringe igen, Christian. Vi kan ringe op, og du kan få telefon. Det er en anden vagtlæge, der kan de køre turen der. Så kan du sige, du har faktisk lidt, du vil gerne fortælle. Du har ikke så Jamen, fantastisk godt. jeg har faktisk ikke noget at snakke om. Der er andre vigtige ting. Men hvorfor har du så meget at fortælle os altid? Det vælter ud af dig, når vi er her med ting. Nej, jeg starter faktisk bare ud med at ringe til PET. Og så ringer I til vagtlægen. Så jeg ringer til PET, og I ringer til vagtlægen. Ja. Du har sagt, Christian, du smadrer din mor. Tror det er normalt, at man siger det? Du sagde fucking idiot til mig lige før, da du snakkede i telefon. Er det rigtigt, eller er det ikke rigtigt? Jamen, min mor var inde på min præmis. Jamen, det vil sige. Så jeg kan godt sige, at jeg vil smadre hende, men jeg smadrer hende ikke. Nej, men det er en trussel. Det er en alvorlig, meget alvorlig trussel. Ja, det er en trussel, og så gik hun. Ja. Er det normalt, at man Nej, truer sin mor på den Det måde? er bestemt ikke normalt. Nej, det er det, Er nemlig du med? ikke. Nej, det er det nemlig ikke. Nej. Men har hun været til vagtlægen for måske psykopati eller borderline? Christian, Jamen, du siger jo ikke til at vagtlæge. megalomani. Du siger jo Men ikke til at altså, min mor vagtlæge. har aldrig nogensinde snakket med en psykiater. ja, det har jeg så mange Min gange. mor har Christian. aldrig nogensinde snakket med en psykiater eller en psykolog eller nogen som helst ting. Jo, det har jeg også. Har du snakket med en psykolog? Ja. Har du snakket med en psykiater? Ja. Har du? Det har jeg da gjort flere gange. Hvad sagde psykiateren, når du havde? Ikke noget. Ikke noget? Okay. Nej. Christian, du sagde til mig engang, du vil gerne have et godt liv. Hvad er et godt liv? Er det det her? Prøv at fortælle Christian, hvad det er nu. Hvis du kunne ønske, der er frit valg, sådan vil jeg gerne have mit liv. Hvordan skulle det så være, hvis du var helt... Prøv at tænke dig om. Hvad vil du gerne, hvis du kunne have rigtigt, som du gerne vil have et godt liv? En normal kæreste, Ja, en, det står der. en, Det står der. en normal kæreste, et normalt liv, game, lytte til musik, måske arbejde, ja. Ja. Får du det ved det, du har gang i nu? Hej, Jan. Hej. Ja. Om jeg bare vil snakke? Det er mor og far og Tina, der går lidt crazy. Ja, de er meget sure over, at jeg ringede til PET og så bare spurgte, om PET kunne lave en undersøgelse på deres historik og ting og sager. Og så ringer de til vagtlægen, og vagtlægen siger, at der er ikke noget. Jeg siger, at jeg måske bare Aspergers. Og så begynder de med at sige, at jeg er sindssyg, og jeg skal ikke snakke med min nabo. Og ja, og de vil ikke selv snakke med en psykiater eller en læge. Eller... Okay. Okay. Hvad er det, jeg har gjort? Hvad er det, må jeg svare med, det jeg har gjort? Jamen, jeg prøver virkelig på at holde det afslappet og sådan noget der. Jeg har ikke haft nogen. Nej, der er ikke noget at gøre med. Jeg kan ikke have ham til nogen. Og tro. Det er overraskende, at det ikke er... Ja. Jeg undrer mig også, Okay. at det ikke har været der. Det var i hvert fald tydeligt at se, hvor bange han var. Men jeg skulle også være. Ja. Hvor er jeg henne nu? Jeg er derhjemme, det er dem, der er på min præmis, og jeg har sagt til dem, at de skal gå. Og det gider de. Og så tror de med politi og... Ja. Ja. Ja, nu var der meget stille her i weekend. Men Det er nu selvfølgelig også weekend.
Man skal jo kan holde til støj. Se hvad, altså. Jeg tror, han kan. Om vi ses sammen. Jeg tror, han kan, når han har skidt. Hallo? Nå, vi ja. Vil I ikke bare gå? Jo, Christian, men ved du, hvad der sker, når vi går? Altså, når vi er forladt her, så går vi ned og ringer til politiet. Og det skal du vide, Okay. at så kommer de. Okay. Men Christian, vi kan bare føle sig, det kan, hvorfor bare gøre det? Men så har jeg jo egentlig, at I står på min præmis, og I går mod på mig for noget, Ja. som jeg ikke har gjort, og vi har sagt ja til, at, jamen jeg har jo ikke været inde, Nej. det har med siden dengang. og sådan noget. Christian, vi er så bange for, at det skal udvikle sig. Du er så langt nu. Du er godt på vej ind til en nabo. Dem, der er udenfor, du begynder at true dem også. Der skal så lidt til. Christian, Lige vi pludselig. ved ikke, hvad du kan finde Nej. på. Lige Hvad pludselig. er det, jeg kan finde på? Jamen, hvad skete der dengang på den anden adresse, du boede på? Der sparkede du en dør ned ind til For 6, 4, 5 år ja, siden. men du skal jo ikke kontakte nogen. Jeg er ude af psykiatrien. Det er forbudt, ja, men det kan jeg love dig for, at det bliver ikke ved med at være sådan, når du gør sådan. Okay. Vi vil gerne undgå. Vi har prøvet at gøre alt for at undgå at komme ind i psykiatrien igen. Ja. Men du er nødt til at lytte, Christian. Ja. Se, hvorfor skal vi have 2 politifolk til at komme der herop, tage dig i armen og tage dig med og slæve dig væk, så vi kan finde ud af, at jamen, så lad dem da prøve. Lad dem prøve, og jamen, du kender jo lidt derom, ikke også? Ja. Og jeg synes, Men prøv at høre, vi kan godt sige det for sidste gang, Christian. Ja. Enten kommer du med os nu, og så går det hele fredeligt, eller så er det politiet, der kommer. Der er 2 valgmuligheder for dig lige nu. Hvad vil du helst? Du kan beholde din egen selvbestemmelsesret. Ja, Jamen, jeg sidder i min lejlighed. Men det gør Nej, du ikke. det gør Christian. du Du ikke. går over til naboen og du banker tror, på. han er du tror simpelthen. Du sidder jo ikke bare i din lejlighed. Du råber, du går ind og banker på ved naboen. Ja. Du ringer til Kasper. Det er ikke bare at sidde i sin Nej. lejlighed. Jo, det er faktisk at sidde i sin lejlighed. Nej, det er Men så tror du fra din lejlighed. Nej, fordi jeg spurgte ham om hvad han lavede. Vi skal ikke diskutere mere. Du har, Nej, altså, mere du har 2 valgmuligheder. Hvilken en anden vil du vælge? Nu får du valget. Hvilket? Du har 2 muligheder nu. Hvilken en af dem vælger du? Hvad er det for nogle muligheder? Jamen, det har vi sagt. Enten går du med os. Var vi ikke enige om, jeg var en voksen mand? Jo, Jo, det er du nemlig. Hvis du er voksen ja. mand, så går du med os nu og Ja. får din egen selvbestemmelsesret. Fuldstændig. Eller også, Fuldstændig. En så voksen mister mand. du den Fuldstændig, og Ja. så kommer politiet hen. Jeg er afslappet og i min lejlighed. Ja, vi er også helt afslappet. Ja. Det virker ikke sådan. Nej, det er fordi, vi er bange, Christian, for hvad der vil ske, hvad det her det udvikler sig til. Vi er nødt til at handle lige nu. Tror du ikke, din mor hun bliver bange for dig, når du siger, at du vil smadre hende, du kan smadre hende? Er det bare for sjovt, du siger det? Hvornår Nej. er det alvor, sådan er der? Altså, prøv at høre, jeg gider ikke snakke mere. Nej, og det behøver vi heller ikke, for det er stadigvæk de 2 valgmuligheder, og vi går nu, hvis du ikke følger med. Okay. Og så er det politiet, der kommer. Okay, selvom jeg bare sidder i min lejlighed? Ja. Okay. Det gør vi. Okay. For hvad, må jeg spørge om så? Christian, vi har nævnt det 10 gange. Jamen for hvad? For Fordi trusler. du går ind og tror din nabo, fordi at du siger, at Kasper overvåger dig, fordi du siger, at du vil smadre din Og mor. for alt andet, du sender til os. Okay. Det er ikke normalt, Christian. Okay. Sådan gør andre ikke. Alle andre mennesker vil komme ind og få hjælp Ja. med sådan Prøv, en prøv, at- jeg har selv været virksomhedsejer. Det er lige Hvis Hansen ringede til mig, mens jeg havde Trap City, og spurgte om jeg overvågede ham, så havde jeg sagt hvad? Hvad snakker du om? Og så bare grine lidt af ham. Altså, Christian, vi er nødt til at gå ned og sige, at du er troet af nabo. Vi er bange for, hvad det kan udvikle sig til. okay. Og så kommer de herop og henter dig. Ja. Okay, det er så. Men jeg bliver i min lejlighed. Jeg sidder bare stille og roligt. Nej, men du bliver bare indtil de henter dig. Nå, okay. Så bliver du tvunget til at tage med dem. Okay. Det gør de, Christian. Hvorfor det? Det skal de. Hvorfor? Fordi du er troet af nabo. Jeg har ikke, altså, prøv at høre. Fra starten, når I kommer ind, kan vi blive enige om, fra starten, når I kommer ind, så snakker vi bare om PET. Nej, det er ikke bare i dag. Christian, det er de sidste mange uger.
Okay. Vi har prøvet. Du vil ud af medicin. Du Altså, vil, I er i min lejlighed. Og så kommer I ind, og så er det meget afslappet, og så ringer jeg til PET, og så spørger jeg ham PET, om de kan tjekke Birgit Højgaard og Carl Henning Bech Thomsens historik. Og så, ja,